Ja, og som I kan se, det er så vores øvelsesområde her på kasernen. Men i dag der har vi ikke nogen på øvelse, så jeg ved ikke rigtigt, hvad vi skal. Ja, og det her det er så igen et af vores større skovområder, som der egnes meget godt til militærøvelser, til f.eks. i Kosovo. Men vi har jo ikke noget sne, og der er mange blade her. Så, ja, men så en af de sidste ting, jeg vil vise i dag, det er, vi har jo fået nogle nye rekrutter på besøg her. Så nu skal vi lave en styrketest, udrensningstest. Så hvis I bare står og kigger, så... Kom nu! Kom nu, er det alt, du har til? Kom nu for helvede! Nu ud, kom nu! Fuck mig langsom! Kom nu, tæt på! Kom nu, for helvede! Fuck mig langsom, kom nu! Det er godt nok, det der! Kom nu! Det er slet ikke godt nok, mand! Kom nu! Hvad er det her, mand? Kom nu! De arbejder med bænken nu! Kom nu! Ja, nu er vi så kommet her til søen, hvor vi vil simulere en redning fra en båd. Der består af, at jeg kaster den ud, og så vil vores aspirant her lige køre den ud. Dum! Johan Brevet! Jeg giver den skjort til. Og drenge, jeg vil sige, at jeres indsats i dag var yderst, hvordan skal man sige det, hyggelig. Så derfor er jeg nødt til at afskede jer fra den danske værnepligt. Way up, 1, 2,